Yo. It's your boy. Og skinny penis. Hvad så? Jeg skal lige, tror der er en mic, der skal lidt tættere på, ikke også? Wow, slap af. Hvad så? Drenge og piger. Jo, hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil informere jer alle sammen om, at jeg skal til netparty Herning 4. Wow. Jeg var til netparty Herning 3, hvilket var utrolig sprødt. Vi fik drukket en masse monster. Som så vanligt. De er også sponsor til eventet, hvilket er rimelig fucking nice. Vil jeg også lige fortælle senere, hvordan det kan være en fordel for jer. Men jeg kommer til netparty Herning 4, som foregår fra den 20. til 22. januar 2017, hvilket først er næste år. Men det er stadig fedt. Der deltager jeg sammen med blandt andet Katrine J.J., Regner med Fjellefar, Dejs. Holy shit. It's leafy. Og så kommer YOLO TV også, tror jeg, og en af os de samme streamer, som var sidste år, plus lidt flere YouTubers, tror jeg også. Men ja, det bliver et enormt grinerende event, ligesom vi gjorde sidste år. Det skal nok blive sjovt i hvert fald. Og så spørger I sikkert, Jax, hvad billetter og sådan noget, ikke også? Hvad koster det? Jo, ser du. Jeg kan informere jer om, at early bird, jeg tror det er early bird, fordi ellers kan det ikke betales, eller det kan ikke passe, det er så billigt. 280 kroner koster en early bird billet, så hvis du er hurtig, sådan mega, sanic fast, piu, så kan du få et billet til 280 kroner. Og hvis du har mad oveni, kan lige se her, det koster 62 kroner, og det er både morgenmad, og nu skal jeg sige aftensmad fredag, morgenmad lørdag, eftermiddagsmad lørdag og aftensmad lørdag, og så morgenmad søndag, tror jeg det er. Og det kan du få med i pakken, hvis det er. Og der ligger en, jeg tror der ligger en, der er i hvert fald en bus, der går lige til Herning station. Jeg var der i hvert fald sidste år, der tog jeg, når jeg skulle hjem, der tog jeg bussen lige rundt om hjørnet. Så tog jeg bussen for derfra og så til Herning station, hvor jeg så tog toget hjem til der hvor jeg boede. Så der er også togstationen lige i nærheden, når der er bus, så det er lige til at komme til i hvert fald, hvis du har en bærbar lige i rygsækken, eller du skal bare komme for at være der. Men jeg er ikke færdig. Jeg kan simpelthen give en billet til jer derude, og det eneste I egentlig skal gøre, det er at skrive hey Jackstyle, jeg vil gerne vinde den her billet, og så skal du skrive en fucking god grund. Det kan være hey Jackstyle, jeg vil egentlig godt møde dig på LAN og give dig en monster. Eller hey Jax, jeg vil egentlig ikke møde dig på LAN, du er nar. Eller hey Jax, jeg kunne egentlig godt tænke mig 24 monsters. Og så tænker jeg nok hey, du kan da ikke få 24. Jo, det kan du sgu da. Fordi NPH, de har sagt hey Jackstyle, du kan give en billet, ikke også? Men ved du hvad, vi stopper sgu da ikke der. 24 monster til ham der vinder billetten, han får dem på LAN. Så I får to kasser af dem her. Eller I får en stor kasse. Men dem her i, uanset hvad, du får 24 hvide Monster Energy, og det er pænt fucking let. Altså, jeg siger bare, at jeg laver 10 accounts, hvor jeg deltager. I giver ind for det, altså. Monster! Nice! Så jeg håber, jeg ser en masse derhen, dreng. Det bliver fucking fedt. Jeg glæder mig utrolig meget, og det skal nok blive her noller som altid, så fed lane, fed event, her nice. Vi ses derhen, ikke også? Moin. Somebody once told me that life was gonna hold me.